Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det simpelthen søndag den 5. marts 2023, og det vil sige, at jeg har fødselsdag i dag. Jeg fylder nemlig 21 år, så for 21 år havde min mor lige født mig. Jeg blev født klokken 12:15 om natten. Så det er mega fedt, og som I kan se på min baggrund her, solen skinner bare helt vildt meget, det er mega dejligt. Så jeg har været en god pige i år. Men lige nu, der ligger jeg faktisk på mit gamle værelse. Det var her, jeg boede, inden jeg flyttede hjemmefra. Der er blevet været en lille smule om, men jeg ved ikke, om nogen af jer sådan kan huske. I går, der holdt jeg familiefødselsdag her, så min mormor og min moster og onkel og fætter kom, og der fik jeg blandt andet en morgenkåbe, eller sådan en badekåbe, som jeg havde ønsket mig mega meget. Den her, den er fra Hey. Hvis I by the way vil se en video, hvor jeg viser alle mine fødselsdagsgaver, så like den her video. Og det er sådan en, man får på sådan nogle spa-steder og sådan noget. Det er med sådan noget lækkert stof. Så den tænker jeg, at jeg kan tage på. Og så skal jeg bare ned nedenunder, fordi min mor, hun er i gang med at bage boller. Det har jeg bestilt. Og så er der nok også nogle gaver til mig. Og i dag skal det bare blive en god dag. Så følg med. Klokken den er blevet 9:45, og jeg vil lige have nogle smykker på. Jeg har faktisk allerede taget nogle halskæder på, og de er fra Bybil. Jeg synes, det ser virkelig flot ud, når man har dem sådan her. Jeg har den her flotte guldhalskæde med de her lidt forskellige farvede sten. Og så har jeg den her halskæde, som jeg synes elsker. Det er deres Link-halskæde. Den er så flot. Og det her, det er sådan en kollektion, de havde med sådan nogle forskellige sten her. Og så kan man indgravere noget personligt, og jeg har altså indgraveret et femtal, fordi at jeg har fødselsdag den 5. marts. Så jeg tænkte, det var oplagt at have det her på i dag. Jeg tænker også lige, at jeg vil tage mine Pebbles øreringe på. De er i hvert fald virkelig flotte. Og jeg har de her, der er lidt store i det. Dem tager jeg sådan i det inderste hul her. Og så har jeg nogle, der er lidt mindre. Og som I kan se, så har de sådan nogle flotte farvede sten. Så som I kan se nu, så har jeg altså også lige øreringene i. Og så har jeg også nogle forskellige ringe. Jeg kan virkelig godt lide deres Wave-kollektion. Og det her, det er sådan en ring med nogle forskellige sten. Så har jeg også to ringe fra deres Pebbles-kollektion. Det her, det er en ring med farvede sten. Og det her, det er en ring med sådan bare normale sten. Og så har jeg også to lidt mere simple ringe fra deres Ocean Flow-kollektion. Dem tænker jeg også, at jeg skal på. De har også den her Link-armbånd, som jo matcher til min Link-halskæde. Så den er også virkelig flot. Og det, der sker nu, det er, at jeg skal ind til byen, fordi at jeg skal faktisk til et event. Og så senere, så skal jeg også ind i Bybil-butikken, og jeg tager så min veninde Sara med. Det bliver en virkelig god dag i dag, så I skal bare følge med. Men lad os komme mod stationen. Der var snestorm. Tillykke med fødselsdagen. Tak. Ej, stop. Sarah. Nå, men jeg har lige mødt Sarah, fordi hun er simpelthen så heldig, at jeg skal tilbringe en hel dag med mig. Nu går vi på strøget, fordi at vi skal hen til et event. Det starter klokken 11, og det bliver mega hyggeligt. Ja. Yeah. Yeah. Så klokken den er blevet lidt i et, og vi har været til event, og det var mega hyggeligt. Det var mega hyggeligt. Men da vi var deroppe, skulle vi lave sådan en øvelse, hvor vi alle kvinder skulle sidde i en rundkreds. Og så skulle man sidde og sige noget, man beundrede ved andre kvinder. Så for eksempel så skulle vi sige, jeg er smuk eller et eller andet. Så fortalte Sarah mig bagefter, at hun havde lyst til at sige, jeg har faste bryst. Så Sarah fortalte mig bagefter, at hun overvejede at sige, jeg har gode bryster. Så
Tænk, hvis du sagde det. Det skulle enten være noget, man beundrede, eller noget, man selv følte, man havde. Ja, for man skulle sige noget, man beundrede ved kvinder, men så skulle man sige det som jeg, så man sådan fik det ind i sit eget system. Ja. Meget sådan selvkærligt. Også den der rygøvelse. Vi skulle lave sådan en rygøvelse, hvor vi sad sådan her, og så bagved sådan på samme måde. Så skulle Louise have sine hænder på mig, og jeg skulle have foran og så videre. Så skulle man sende en god energi og kærlighed, sådan noget virkelig godt budskab. Jeg sad bare og tænkte, så hvis Louise tænker, hold kæft, den sår. Nej, det gjorde jeg ikke. Så havde jeg tænkt, Sarah er en god veninde. Sarah er en god veninde. Send dig de energier. Ej, det var et virkelig fedt event. Og Nu skal vi simpelthen videre i programmet. Det, der sker, er, at jeg skal hen i Bajbils butik, der ligger her på Købmagergade, fordi jeg lige skal hen og se nogle af deres nyheder. Så det har jeg glædet mig til. Så har jeg lige Sarah med igen. Hun skal være med mig hele dagen. Det er svært. Blevet 1:30, og vi er lige kommet hjem til mig. Så jeg sidder lige og tjekker, hvad vi har fået i goodiebaggen. Og så har jeg lige lagt lidt snack frem til os. Er det ikke hyggeligt? Jo. Jeg vil også se, hvad jeg har fået faktisk. Jeg synes, det er sådan sjovt at tænke på, at jeg har fødselsdag i dag. Ja, lige pludselig så glemmer man det. Altså, lige pludselig kommer man i tanke om, at det er fødselsdag. Ej, jeg har fødselsdag. Ja. Nå, vi har fået sådan en sej vandflaske her. Den er vildt sej. Den er ret sej. Ja, en kasket. Ui. Okay, så det ringede lige på døren, og jeg vidste ikke lige, hvem det var. Og så får jeg den her blomsterbuket. Ej, hvor er den flot. Ej, hvor jeg har aldrig fået blomster ind før på den måde. Sarah? Oh my god. Det er jeg ikke glad for. Måden jeg er 21. Jeg kan drikke mig booset i USA nu. Okay, så klokken den er blevet 3:15 nu, og vi har lige været nede og hente lidt frokost. Så vi har været på McDonald's. Sarah har købt en Big Mac, og jeg har købt en cheeseburger menu. Vi skal jo også lige have noget mad. Vi skal nemlig først spise mad klokken 20:30. Vi skal lave alt muligt fedt i dag. Det bliver seriøst så sjovt. Jeg tror ikke, jeg har sagt, hvad vi skal. Jeg kan lige fortælle jer det her. Så det, der skal ske, det er, at først så skal vi ud og bowle, fordi det har jeg bare haft lyst til i vildt lang tid. Det var sjovt. Jeg har ikke bowlet. Seriøst, jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har bowlet. Og bagefter så skal vi faktisk ud og køre i limousine, fordi det bare sådan, det var ekstra. Og sådan, jeg føler, at det er low-key eller sådan high-key, lidt kikset at køre i limousine. Det er det. Det er bare sjovt, og det er bare sådan lige en mingling, inden vi skal ud og spise. Så du, hvad jeg mener? Ja. Yeah. Fordi så senere, der skal vi så ud og spise, og det er på en restaurant, der hedder Restaurant Levi, og jeg har været der før, og det smager så godt. Det er sådan en blanding mellem italiensk og asiatisk gastronomi. Jeg har lagt de her blomster i vand, så de står lige i en vase her. De ser jo så flotte. Den bliver jeg godt nok glad for. Så klokken. Den hedder Hjem fra fabrikken. Kan du lide den? Det havde jeg ikke troet. Klokken den er simpelthen blevet 4:30 nu, og jeg skal sådan til at lægge makeup. Jeg har lige krøllet mit hår. Gør bare sådan et helt normalt gammelt krøllejern fra H.H. Simonsen. Og så skal jeg lige række krøllerne igennem her. Det giver bare noget virkelig flot sådan flow til mit hår, og så får jeg lidt mere volumen. Jeg skal i hvert fald til at lægge noget makeup, så jeg tager lige mit hår væk fra ansigtet. Og jeg tænker sådan i dag, at jeg skal lægge en makeup lidt ligesom hvis jeg skulle i byen. Altså bare sådan en stilet makeup med eyeliner og noget øjenskygge og sådan lidt. Og der skal nok komme en makeup video ud. Det tror jeg faktisk allerede at gøre på fredag, som sådan en bonusvideo. Jeg ved godt, at jeg poster hver mandag, men der er lige en ekstra video der. Så det kan jeg jo lige glæde jer til. Men jeg skal i hvert fald lige i gang med at have lagt noget makeup, og når jeg får gjort det, så skal jeg lige vælge mig nogle smykker, og så tager jeg mit outfit på. Så vi ses, når jeg er færdig med at lægge makeup. Så har jeg fået lagt min makeup. Jeg tager lige de her ud. Jeg synes selv, den er blevet virkelig flot, sådan virkelig klassisk, sådan rigtig birthday look-agtig. Det kan der noget, det her. Og nu skal jeg simpelthen vælge mit outfit. Og jeg har været lidt i tvivl, om jeg skal sådan der have en sort kjole på, eller om jeg skal have et denim sæt på. Fordi det der denim sæt, det er, jeg har haft på Instagram, og sådan alle var ellevilde med det, og jeg følte mig selv virkelig lækker med det. Hvor den sorte kjole, det er mere sådan lidt et sødt outfit, hvor det andet, det er lidt mere sådan lidt. Så
Så jeg ved ikke lige, hvilket mood jeg er i. Det finder jeg lige ud af. Jeg tænker, jeg tager det her outfit på. Det er sådan lige mit mood, og jeg synes virkelig, det ser stilet ud. Også fordi sådan, vi skal både ud og bowle og ud og spise og sådan noget, men det her, det kan sådan lidt det hele. Det er også sådan lidt, jeg vil tage på, hvis vi skulle i byen for eksempel. Men jeg vil altså også lige tage nogle smykker på, så det håber jeg lige at gøre. Den her video er jo i samarbejde med ByBeel, og derfor vil jeg også lave et fedt smykkelook med dem. Jeg kan virkelig godt lide ByBeels smykker, og det er helt klart et af mine yndlingssmykkebrands. Jeg tager lige deres Link-halskæde på, som jeg også havde på her tidligere i dag. Den er bare virkelig, virkelig flot. Den er også bare sådan flot bare at have på i sig selv. Sådan det her, det kan noget. Jeg tænker også lige, at jeg vil tage nogle øreringe på, og derfor der har jeg de her virkelig flotte hoops. Det er fra deres Ocean Flow-kollektion, og det her, det er deres store hoops. De er bare rigtig elegante, og så de sådan bliver tykkere sådan herinde på midten. Og så har jeg også de her Ocean Flow i lidt mindre øreringe, så dem tager jeg også lige på i andet hul her. Det synes jeg bare er et vildt flot look. Jeg var også inde forbi ByBeel i dag, hvor jeg lige fik et par smykker. Man får dem i sådan en flot æske her. Og det skal også lige siges, at der vil være et link nede i beskrivelseboksen, hvor alle mine ByBeel favoritter er samlet. Så jeg kan eventuelt bare lige tjekke beskrivelseboksen ud også. ByBeel har også lige fået en ny kollektion, der hedder Just Love kollektionen, og det er blandt andet med den her virkelig flotte kæde. Det er sådan en her guldkæde, og man kan faktisk også få den separat, hørte jeg. Altså så man kan få sådan en venindehalskæde. Men det her, det er det samlede hjerte, og når den her video kommer ud, så har kollektionen været ude i en uge. Jeg synes, den er virkelig, virkelig flot, og jeg tænker også, at jeg kan have den her på til mit look i aften. Det jeg også godt kan lide ved ByBeel, det er, at alle deres kollektioner kan man ligesom stakke på kryds og tværs. De har ligesom en rød tråd, og sådan, de har også en virkelig flot guldfarve. Sådan farven på deres guldsmykker er virkelig flot, og de holder virkelig godt. Altså man kan bare bade med dem og alt, altså guldfarven går slet ikke af. Ej, den er også bare pæn at have på i sig selv, sådan her. Nu bliver jeg lidt i tvivl, om jeg skal have begge ting på, eller så laver jeg den lige lidt længere. Okay, jeg tror lige, at jeg tager linkhalskæden af, og så bare har den her på alene. Jeg synes nemlig, at den er så fin i sig selv. Det her, det synes jeg er virkelig, virkelig flot. Jeg fik også et virkelig, virkelig flot armbånd, og det er det armbånd, der hedder deres Season armbånd. Det her synes jeg også bare er virkelig, virkelig pænt, så det vil jeg også lige tage på. Sara, vil du lige hjælpe mig med at tage et armbånd på? Hvad fanden var tro? Miguel. Miguel. My Caribbean Yaldem. My shorty girl. Og jeg tænker også lige, at jeg vil sætte det her Link armbånd på min anden håndled her. Vil du også hjælpe mig med det? Og så har jeg lige nogle ringe her, som jeg fik, som jeg også virkelig synes er pæne. Nej, jeg fik jo også de her øreringe. Sparkled øreringe. Er de flotte faktisk? Ja, overvej. Til dine øjne. Det kunne du godt. Synes du det? Ja. Jamen så skulle jeg skifte de her ud. Jeg kan jo for eksempel gøre sådan her. De her øreringe, de er også fra Ocean Flow kollektionen, men der er sådan nogle sparkle sten på den, der gør den ret sådan elegant. Så jeg kunne for eksempel lave sådan et her look. Det kunne man jo også. Okay, det tror jeg faktisk jeg gør. De her ringe, de er også fra Ocean Flow kollektionen, og jeg synes de er rigtig flotte. Og så sammensætter jeg lige med mine andre ringe fra Ocean Flow kollektionen. Så har jeg også lige nogle flotte ringe på. Det er faktisk også sådan at ByBeel, de er et smykkemærke, der går utrolig meget op i bæredygtighed. De er nok en af de smykkemærker, der går mest op i det. De har en masse bæredygtige initiativer, som jeg også har snakket om før, når jeg har samarbejdet med ByBeel, men jeg synes, det er mega sejt. Alle deres smykker er for eksempel 100% lavet af genanvendt guld og sølv, og det er faktisk også sådan, at ByBeel, de fjerner 1 kilo affald fra havet i hvert smykke fra Ocean Flow-kollektionen, som bliver solgt. Det vil for eksempel sige, hvis I køber en af ringene eller en af de her øreringe, de er jo for eksempel fra Ocean Flow-kollektionen, så vil ByBeel altså fjerne 1 kilo affald. Det synes jeg er ret sejt. Så husk at tjekke beskrivelseboksen ud i hvert fald, og så har jeg egentlig fået gjort mig klar til min fødselsdag, og jeg er mega sådan in love med mit look. Vi har lige lidt travlt nu. Vi skal faktisk ud af døren, så jeg vil lige få pakket en taske, og så lad os komme ud af døren. Åh, jeg faldet stærre, kender du det? Ja. Det er bare dejligt. Vi kom sgu ud og nåede toget, så nu når vi der og vært som de første. Og vi skal hen til Big Bowl i Valby. Så ja. Så. Det giver mig sgu sommervibe. Ja, sommervibe til Valby. Prøv lige at se himlen. Altså, det er så dejligt vejr. Og du tager lol, man lige sådan kan se månen der. Vi snakkede lige om sådan, månen den er oppe i rummet. Ting, man kan se så langt, Sarah. Ja. Det er lidt grineren. Jeg elsker virkelig sådan der at lave ting på min rigtige fødselsdag. Fordi jeg føler sådan, det er den dag, der skal være speciel. Så sådan, fuck om det er en søndag. Vi skal nok få det grineren alligevel. Sommer. Ja. Og vi vender lige på alle, men der er lige kommet nogle stramme tøser her. Det bliver fucking godt. Skal vi lave den her? Ja. Bowling nu. Bowling nu med de bedste. Lige mærke til det. Det er altså hejlerne, du skal ramme. Ej, for nederen. Jeg skal lige i gang. Det ser godt ud. Thank you. Lidt 0-0 af vejen. Lidt 0-0, vi skal også bowle. Ja. Kan vi se, hvem der gør det bedst? 3, 2, 1.
Sofies tur. Pas så vis dem dine moves. Nu har vi simpelthen været inde og bowle, og det var så hyggeligt, seriøst. Altså, det var virkelig grineren. Vi var inde og bowle i en time, og nu skal vi simpelthen med en limousine, hvilket er lidt lol, men det er bare sjovt. Den er faktisk kommet, den står lige heroppe, så vi står lige og venter på resten. Og så skal vi bare ud og cruise. Cruise! Har du kørt i limo før, når jeg er til kultuben? Ja, kultuben. Kultuben tiderne. Limo time. Let's go! Vi skal høre trampersangen. Trampersang i hjertet. Nej. Nu er vi simpelthen kommet ind på Levi, og det er en mega lækker restaurant. De har sat flag på mig her. Og vi får lige sådan en lille velkomstdrink. Welcome. Lækker bordmarker og lige over. Nej, jeg skal ikke åbne gaver egentlig. Og så er der gaver. Nu skal jeg åbne gaver. Ej, ja, det har egentlig ikke for dig. Angels lægger også derinde, men vi lægger også derinde, og Saras lægger også derinde. Hvor er jeres gaver? Det er fra Aya. Du sagde, du ønskede dig en highlighter, så jeg fandt en fra Tarte. Så tænkte jeg også Rare Beauties. Lip liner ville være flot til dig, fordi vi havde min stok. Og så deres nye fancy gloss. Den er så flot til den der lip liner med Rare Beauty. Oh my god. Ja, der er en på Frederiksberg. Den er fucking pæn. Tusind tak. Jeg ved, hvad det er. Okay, næste gave. Ej, hvor dejligt. Gavekort til Somatic Spa på 700 kroner. Ej, hvor hvem er det fra? Er det dig? Mine og Mette. Ej, det er så lovligt. Jeg tænkte, du kunne bruge det. Det kunne jeg godt. Nå ja, og undskyld, jeg ramte ikke helt. Det var et kort. Nej, det er fint. Vi sætter så meget pris på dig, og er taknemmelig for at kunne kalde dig vores bedste veninde. Pis. Vi elsker dig. Og så en sød dejlig tegning. Tak, Pia. Det er så godt. Det er stort. Næste er Emilie. Det er fra Angelo. Angelo. Stort tillykke, Louise. Du fortjener at blive fejret godt og grundigt. Jeg elsker dig for alt. Med kjoler på. Ja, med dig. Yes! Ej, det er jeg. Og Tora. Jeg er på et start. Ej, Angel. Tusind tak. Okay. Hvem er det fra? Talu fra Lav. Så bliver hun generet. Hvem er det fra? Kære Lue, stort tillykke med dagen og de flotte indtil. Nej, det var ikke det her. Vi havde en rigtig god snak for nu, og jeg håber, at du husker at passe på dig selv og dine værdier. Ja. Du er så skidehammerende dygtig og sej til dit arbejde, og jeg glæder mig til at følge med i din rejse og støtter dig hver hvor jeg kan. Hvor jeg kan. Knus, kys og kram, Lav. Nej! Den er så fedt. Hvad det er? Reklame med Bjerre Bags. Gå ind og tjek hende ud, hvad vi laver selv. Ej, Lav, den er så fedt.
Ej, du er så god til det. Jeg vil gerne invitere dig på brunch og kys og knus, Bill. Det er jeg glad for. Det skal vi ud og gøre. Hvor du så? Get with Louise. Jeg kan ikke gøre. Du nakkede på bilkær. Kære Louise, kæmpe stort tillykke med fødselsdagen og de 21 år. Du skriver flot. Du er min allerbedste ven. Hvor er der? Allerbedste ven. Jeg ønsker dig alt det bedste, som livet kan bringe. Glæder mig til mange flere år og minder sammen. Knus for Sarah. En bog, som du har brug for. En bog, som du har brug for. Et, du kan lære noget af. Kærlighed oppefra. Ej, Sarah, den glæder mig til at læse. Din gave er også en middag med mig. Med ubegrænset adgang til mine nødder. Er du klar til min gave? Ej, det er jeg glad for. Jeg ønsker mig den her bog så meget. Kære Lue, sejste veninde, tillykke med i dag. Vi vil altid støtte dig. Lad os få store numser sammen. Ja, det gør vi. Det gør vi. Tusind tak hver og en af jer. I betyder så meget for mig. Jeg er så glad for, at I kunne komme her i dag. Tak for alle jeres gaver. Jeg er meget glad for dem. I får en krammer bagefter. Vi elsker dig. Jeg vil bare sige, sig lige tankerne på at rejse. Men jeg vil bare sige, tak fordi I kom, og nu starter vi på Borghavn. Og I skal bare spise, og det smager fucking godt. Louise. Skål. Hvad skal man sammen? Katrine har lige kaldt mig Paris Hilton vibe. Fik jeg by the way af myrerne og mene, den er så flot. Jeg har selv blandet blomsterne. Har du det? Ej, de er så pæne. De er flotte. Skal jeg prøve? God aften. For en sindssyg god aften og et sidste tillykke. Ja, for rigtigt. Der er ikke så meget tilbage i min fysisdag. Det er godt, hvor man synes, det er. Sådan en, der vil være god at tage videre i byen på, ikke? Ja. Så vi skal hjem og sove. Det er vitterligt et sådan jordbær-shop. Det minder mig om en bakery. Ja, jeg synes, det er en strawberry. Altså, jeg filmer dig. Nå, okay. Hold kæft, hun lærer det, hva'? Så er vi på vej hjem efter en skøn aften. Gode gaver, god mad, det hele. Og nu går jeg her med mine gaver og mine blomster. Og skal, ja, vi går den hele vejen hjem, ikke? Jo, det tænker jeg, vi gør. Der er ikke så langt hjem, heldigvis. Det er faktisk begyndt på sådan at gå hjem hele vejen, når jeg er inde i København. For det er bare en hyggelig tur. Ja, 100%. Og så behøver man ikke til offentlig transport, fordi det er blevet så dyrt. Og nu kommer vi snart forbi, hvor at Louise engang boede. Ja. Fuck, det var sjovt borgerligt, men fuck, jeg var dårlig. Mens andre havde sådan 55 point, så havde jeg 15 point. Jeg vandt over ved mit bord. Fucked up, mand. Og så limo, det var sgu også bare helt i gang. Altså limo, det er så ekstra. Jeg elsker viben, når man jeg er der. Jeg svæver. Også fordi sådan, man behøver ikke at tage en limo, fordi man skal et eller andet sådan fuldstændig vanvittigt. Nogle gange er det også bare sjovt, bare fordi. Ja, er det mening? Altså sådan, det kan godt være, at nu skulle vi så hen på en restaurant og sådan noget, men det var bare en sjov oplevelse. Just do it. Ej, måden. Ja, det er, ja, der var en gang. Det kan vi faktisk godt fortælle vloggen nu jo. Hvor du boede henne? Lige her. Og så gik vi altid ind her. Ej, jeg får sådan virkelig sådan throwback lige nu. Ja, det får jeg virkelig også. Jeg føler, jeg skal der ind. LM, nej. Versøs. Men nu skal vi lige lidt længere ned. Vi bor ikke så langt væk derfra. Måden, vi bor så tæt på hinanden. Ja. Det er faktisk noget, man altid har tænkt sådan. Ja. Da man var lille, var man sådan ens, ja, bedste veninder. Så skal vi bare bo sammen eller bo mega tæt på hinanden. Og så kan, ja, vi bare sådan cykle hen til hinanden. Og det er vitterligt, sådan vi har det nu. Jeg bor et kvarter fra dig. Ja, hvis du røv langsomt. Når jeg synes, at jeg er på cykel, så er du virkelig langsom. Nej, okay. Jeg bor sådan 5 minutter væk for at cykle. Ja, og kvarter på gåben. Det er fandme i orden, det er. Det er fandme i orden, dog. Det er i orden, dog. Nå, og så hvis vi lige middagen i dag, den var. Ej, den var enormt god. Virkelig sådan, altså jeg har betalt alt selv, men det er virkelig 10 ud af 10. Altså jeg elsker det sted. Ja, jeg synes, det var fuldstændig sindssygt. Især forretten, det der ceviche og den der risotto og desserten. Du var ikke så meget for desserten, men jeg synes, den var sindssyg. Risottoen, ikke? De laver verdens sindssygste risotto. Ja, det er helt sindssygt. Det er jo også søndag. Man skal jo i skole i morgen. Skal vi sige tak for i aften, ja, Lok? Hvis jeg skulle tak for i aften. Ved du, hvad jeg siger, så sig det. Det jeg plejer at sige. Nej, nu skal jeg tænke mig om. Jo, og hvis I har set så langt hertil, og nej, jeg er helt meget. Og hvis I har set helt til slutningen af video, så gå ned og skriv i kommentaren. Skriv, hvornår I har fødselsdag, og så vil jeg gå ind og like den. Yes!
så ved jeg, at jeg har set hele videoen hertil. Og så vil jeg lige fortælle Louise, hun er første dag 5. marts, og jeg har den 6. oktober 2002. Yes, vi får 02, baby. 02. Tak fordi I så med, og jeg håber... Nej, hvad fuck er det, du siger? Så tusind tak for, at I så med, og så håber jeg, at vi ses i Louises fremtidsvideoer. Hej hej! Og så kys, og så sluk. Vil du lige gøre det også? Ja. Hej hej! Let's get it.